Hej, goddag, godinder, og velkommen til noget mere Computercraft. Lad os se, hvor det var, vi slap sidst. Nå ja, sidste jeg forlod jer, så var Ninja Turtle og mig på vej ned af i skakten her, og han var i fuld gang med sit super seje program, som satte torches og trapper og det hele. Og det gik rigtig fint, indtil han kom her et sted. Og så begyndte han at sætte torchesne foran sig sådan her, i stedet for op på væggen. Og så gravede han det ned bagefter, så gravede han torchesne ned bagefter. Så han satte dem på den væg, som han skulle til at grave i. Så der er lige noget i programmet der, der skal ændres. Nu må jeg lige sætte et par torches her på. Jeg ved godt, Ninja Turtle egentlig burde sætte de der torches, men jeg er simpelthen så tæt på at dø, jeg har ikke lige lyst til at dø til et eller andet baghold lige nu. Det næste problem var så, altså det var så fint nok, så jeg fået fuldt bare efter ham. Ja, det er bare en mindre bug i programmet, vi lige skal have rettet. Så kom vi så herned til, hvor der var en skakt. Stor dejlig åben rum her. Og som I nok kan se, så begyndte trapperne at sætte sig forkert. Forkert på den måde, at nu kan man ikke bare løbe op ad dem længere, nu er det jo nu er det blevet sådan noget, man skal hoppe på, men ja. Fair nok, det fikses også sig selv igen, og han så kunne begynde at sætte dem på noget undergrund igen. Og der var selvfølgelig luft på siden, så han kunne heller ikke sætte torches, så det var også fint nok. Så begyndte han at grave sig igennem noget vand, men jeg kunne høre den der bulrelyd, den der blop blop ting. Som lava laver. Og så fik jeg heldigvis standset ham, inden han begyndte at grave for dybt ind i det her lava. Så det skal vi have fundet en eller anden løsning på. Det at der er vand her, det er jo allerede rimelig smart i forhold til at være en løsning. Men jeg skal nok have lavet et eller andet, sådan have ledt det lidt mere ovenfra og ned. Sådan så jeg kan få ramt på al lavaen. Og måske få noget obsidian ud af det. Åh, jeg skal så lige sætte et par fakler her, inden jeg bliver ambushed af en creeper. Jeg har ikke lyst til at dø lige nu. Bare fordi jeg skal holde mig til nogle regler. Med Computercraft Challenge. Spændende, spændende. Ellers selvfølgelig skal jeg holde mig til reglerne, det er jo klart. Ellers er, det jo ikke nogen, ellers er der jo ikke nogen udfordring i det, men... Men jeg skal heller ikke bevidst gå og gøre det sværere for mig selv i noget så simpelt som lige at sætte et par fakler. Come on. Nå, så før jeg begynder at arbejde på det her nede. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg skal gøre lige nu. Jeg kan jo egentlig lige så godt bare gå i gang med det. Men jeg tænker lidt, at inden jeg får slået mig selv ihjel på lave og alt muligt, så må jeg måske hellere lige gemme nogle af mine ting. Så hvis vi nu laver et chest til. Nej, det var det her. Hvis vi nu laver et chest til. Og så gemmer vi lige alle de her ting væk. Problemet er jo faktisk lige pt, at jeg ikke har noget mad overhovedet. Og det er jo et ret stort problem, fordi det betyder, at jeg ikke får en nyt liv. Det vil sige, det er egentlig ret farligt for mig at gå derned. Hvis der bare er en enkelt fjende, så bliver jeg totalt raped. Jeg kan lige så godt tage alle torches med. Skidby, hvis jeg dør med dem. Problemet er bare, at min Ninja Turtle her, han kan ikke farme. Som efter min tanke er den eneste rigtige måde, jeg kan effektivt få noget mad på. Jeg kunne selvfølgelig gå ud og fælde nogle træer og håbe på nogle æbler. Faktisk, det ville faktisk ikke være en dårlig idé, tror jeg ikke. Løb det der skelet lige ind under træet for at overleve. Damn you, AI improvements. Nå. Jeg er meget sådan i tvivl om, fordi
Den anden ting, det er, at for at jeg kan lave en turtle, som kan lave farming, så skal jeg have diamanter. Fordi at man skal bruge diamanter til at lave en diamond hoe, som man så kan give bagefter til en turtle. Fordi de eneste værktøjer, turtles de bruger, det er diamond tools. Det er de eneste redskaber, de bruger. Det er ting, der er lavet af diamant. Så jeg tænker lidt, at jeg bare skal ned i nogle lag. Hvad lag er vi nede i? Kan jeg ikke se det på en eller anden måde? Er det F1? Nej, F2? Nej, F3? Ja, der var det. F3, hvad lag er jeg på? Hvor er det nu, man kan se det henne? Skal det ikke stå her et eller andet sted? Ah, okay. Okay, det er Y-aksen. Okay, jeg er på 32, 31. Så jeg vil gerne ned på en... i hvert fald en 11-12 stykker, før jeg begynder at lede efter diamanter. Så hvis vi nu får... hvis vi nu lige får Ninja Turtle til at... sådan der. Åh! Jeg satte ham der. Kunne du så ikke bare lige prøve at tunnel lidt? Du kan tunnel en 4 frem. Må ikke det vil skabe lidt flow af vand dernede? Så vi kan få dækket alt det der lava der med vand. Jeg hører den endermand. Okay, lad os se hvordan det er blevet. Okay. Og han har sat noget cobblestone der, hvor han skal gå. Det er sådan set meget rart. Så kan vi prøve at tunnel lidt her. Nej, jeg skal tunnel noget 4 frem. Så kom vand. Det vil bare ikke samarbejde, det der vand. Nå, nu kom det. Ja, dæk det lava. Nå, jeg har fundet endermanden. Og jeg kom til at kigge på ham. Shit. Okay, nu er det kun et spørgsmål om, at jeg... spørgsmål om tid, før jeg dør. Eller nej, han blev sgu nok egentlig ramt af vandet. Er det ikke noget med, at endermanden ses ikke kan tåle vand, eller sådan noget? Jeg tror nok, det er noget af den dur. Godt nok. Lad os se. Turtle, hvad gør vi så? Jeg kan bare høre den der enderman, der hele tiden kommer til skade. Lad mig se. Hvor er det stien er ned her? Okay, den går ned her. Okay, så han skal lige igennem alt det her lava. Hvordan gør vi det? Egentlig så skal han vel til at place nogle blocks. Kan vi ikke stille dig sådan der? Og så give dig en block, og så... nej, ikke edit. Lua, og så turtle.place. Sådan. Det fik der ramt på noget af det. Nej. Hvor er du henne, turtle? Der. Nej, kom væk! Ikke lige nu. Vi er på en fredelig mission. Hvordan overlevede jeg det? Lava! Okay, op. Okay, jeg vil op. Få mig væk herfra. Jeg klarede det. Okay, Tøl, hvis du nu går go forward. Nå, du har ikke noget fuel. Genialt, jeg har heller ikke taget noget fuel med. Okay, vent. Jeg går op og henter noget fuel. Hop.
Så jeg tror lidt missionen er blevet, at jeg skal se, hvor langt jeg kan komme ned i den her episode. Og af en mærkelig årsag, så har jeg besluttet mig for, at jeg skal bare ned ad den samme vej her. Jeg kan ikke lige pludselig ændre retning, hvilket nok egentlig havde givet mere mening. Så bare dreje her eller et andet, så bare begynde at grave ned ad den her vej. Nix. Jeg vil gøre det på den svære måde. Okay, så skal vi bare refuel. Yep. Og så go forward. Turn left. Så giver vi dig en blok. Kan godt bare sige place her. Måske jeg skulle lave sådan et program. Edit place. Den er bare turtle. Turtle.place. Så kan jeg bare skrive place nu. Ja, jeg fik ham selvfølgelig til at dreje til venstre, når han skulle have drejet til højre. Turn right 2. Sorry. Nej. Og så skal han place. Nu har han selvfølgelig ikke været i. Ja. Og så skal du dig op. Det kan man selvfølgelig heller ikke. Lua. Turtle. Dot. Dig. Op. Hvis du nu... Hvad gør vi så? Hvordan får jeg vandet derover? Hvorfor flyder det ikke bare den vej der? Okay. Exit. Og gå op. Gå forward. Så gå tilbage igen. Backward. Nå, det hedder bare back. Det fattede vandet så slet ikke. Ja, nu hvis du går down. Down. Og så dig. Sådan et program er der heller ikke. Edit dig. Turtle.dig. Hvad sker der for det vand? Nå. Go down 3. Så place. Det hjælper lidt. Go up 3. Hvis vi nu går down 2 i stedet for. Og så place. Og så turn left. Go forward. Turn right. Og så place. Er det hjælp lidt mere? Gå op 3, hvis du kan det overhovedet. Ja, der. Og du så... Så er du gået fast, er du ikke? Ja, okay. Så turn left, I guess. Ja. Go back. Ja. Go down 2.
Og så prøve at sætte en blok der. Place. Sådan der. Nu se, hvor meget jeg fik dækket. Nå, men så er det jo lige før, at jeg har lavet et helt trappesystem her. Lad os se. Nej, okay, det er ikke helt på højde med, hvor det burde være. Hvor det kom her engang, tør jeg. Nej. Godt nok. Kan jeg ikke komme op igen herfra, eller? Kom så. Kom så, Vind. Kom så, Steve. Du kan godt. Ja, sådan der. Godt nok. Og så hvis jeg vil fortsætte på min trappe, så skal han, nu skal jeg lige tænke mig om, kunne jeg så ikke stille ham her? Kunne jeg ikke stille ham her og så sige trappe? Eller skal han stå en længere nede? Skal jeg lige tænke mig om, jo, han skal stå en længere nede, men jeg kan selvfølgelig bare sige go down. Eller har han så noget under mig så? Nej, der er en blok under sig. Fint. Hvordan kommer jeg forbi ham nu? Go up. Tak. Kan du gå en til op? Tak. Og så down 2. Og så henter jeg lige de ting, du skal bruge, mester. Njau. Okay, så du skal have fakler, dem har jeg på mig. Så skulle du have noget brændstof. Noget træ. Og så skal du have stairs. Godt nok. Nå, men det er da ikke meget, jeg får kodet i det her afsnit i dag. Det blev mest bare manuelt ind i command lines. Så stairs, de skulle der, trapper der og torches der, og så ellers bare trappe. Jeg prøver lige at holde ham der. Hold ham lige der, ninja. Godt nok, tak. Og nu er du selvfølgelig bugget. Genialt. Dig. Ej, hvor lige kommer en gang. Sætter dig der, og så go down. Havde jeg ellers lige sat det hele op. Ej, der var kun en enkelt stær. Hvor er alle stærsene blevet af? Åh, jeg fandt dem. De lå åbenbart dernede, der. Så jeg så bare nogle torches. Så torches, stairs og noget fuel. Og så trappe. Go. Han skulle have været en længere nede. Yeah, this is awkward. I guess it works. Ja. Lad os se, om han rammer noget lava. Ellers så tror jeg, det er ved at være slut for det her afsnit. Det ser okay ud. Lad os se, om jeg kan undgå at dø i det her afsnit. Jeg har lidt på fornemmelsen, jeg nok skal nå at få mig selv slået ihjel. Der er lavaen dernede. Jeg ser noget lava. Han fik vendt en trappe forkert igen. Det er der ikke lige noget at gøre ved. Den vender rigtigt.
Jeg kan høre boblen igen fra Obsidian. Har du tænkt dig at fjerne den blok der, så jeg kan se med? Nej, det havde han ikke. Jeg skal bare sikre mig, at han ikke graver sig ned i et eller andet lava. Fordi han er udødelig til lava, så han kan sagtens. Problemet er bare, at det kan jeg ikke rigtigt. Se, nu gjorde han det der. Han satte torchen der, hvor han skulle til at grave. Jeg synes, det er lidt spændende at se, om han klarer den. Uden at grave sig ned i lava. Hvad er vi niveau er vi på nu? Vi er på niveau 23. Så jeg er snart på det niveau, jeg gerne vil være. Nå. Jeg godt nok køre lidt lava nu, men det ser jo ud til, at det går sådan rimelig strygende nu. Så jeg tænker lidt at cutte afsnittet her. Så vi ses. Hey, hey.